Jamen, jeg har også beskæftiget mig lidt med det kompostering og bioreaktoren, som vi så har kaldt den på dansk, omkring den her nye måde at kompostere på. Altså, det er jo meget anderledes end det, vi har været vant til. Vi er jo gået meget op i, at det skal være en aeroproces. Nu bliver det mørkt. altså, hvor vi skal have tilgang af ilt. Men altså, det er faktisk stik modsat, hvor vi har sætter en kompostdynge op, hvor vi har iltfri forhold, vil der være en midt i den. Men der vil være yderlag, der vil være aerobe forhold, altså hvor der er tilgang af ilt, og der vil også være lys. Og det vi så også gør i bioreaktoren, det er, at vi vander den igennem, altså beder den igennem. Fordi det er så, når vi forstyrrer processen ved at vende kompostdyngen, der udvikles jo den her varme, og også der dannes jo gasser. Og det, når vi vender den, så er der faren for, at de fordamper. Og det er netop det, vi vil undgå. Men jeg prøver lige at samle sådan lidt op fra det tidligere indlæg undervejs. Men altså, hvorfor skal vi beskæftige os med det her med jordens fugtbarhed? Altså man kan jo sige, at vi har jo i det økologiske landbrug forsøgt de sidste 30-40 år at opbygge, det er en af vores store principper og anliggender, det er jo at opbygge en sund og frugtbar jord. Men altså, vi må jo sige, at vi har ikke rigtig formået at gøre det virkelig. Vi har lidt flere regnorm og så videre, men vi har ikke den der egentlig rigtig gode jordbunds frugtbarhed, det har vi jo ikke rigtig nået, kan man sige. Og hvad er det, vi gør forkert? Altså, vi pløjer jo stadigvæk lige så dybt og så videre. Og kompostere, det gør vi jo ikke rigtigt. Men der er rigtig mange grunde til at forøge jordbunds frugtbarheden. Altså, det er tilgængeligheden af vand og næringsstoffer jo især. Og det er, når vi opbygger humus i jorden, så gemmer vi jo en stor kulstofpulje faktisk i mange år i jorden, så det er ovenikøbet klimavenligt. Og så ved vi jo også især fra gardneriet, at kompost det har sådan en form for helende eller fytosanerende effekt. Altså det undertrykker plantesygdomme. Og humus, hvad er det i hele taget for noget? Der findes rigtig mange definitioner på det, men i den der sammenhæng, der kan man sige, at det er en mikrobiel nedbrydning, eller faktisk en bakteriel. Det er ikke svampe involveret. Den vil vi faktisk gerne helst undvære. Så det er en bakteriel nedbrydning af organisk stof til varig humus. Er det en stabil form for humus? Altså det er noget organisk materiale, som vi stabiliserer. Stabiliserer til noget, vi kalder huminstoffer især. Det er nok det, der især udgør humus. Altså huminstoffer, det er udgangspunktet, det er lignin, altså det træholdige i planterne, som vi stabiliserer, og de her huminstoffer, de har en meget stor evne til at binde plantenæringsstoffer. Og hvordan laver vi så dem? Altså udgangspunktet, vi skal have et grundsubstrat, som er ligninholdigt, altså derfor er træflis er rigtig godt, men ellers også halm og spældskaller og den slags. Altså faktisk noget af det, som vi egentlig ikke er gode til at bruge i landbruget. Vi vil jo gerne have noget, der er let fordøjeligt og som regel, men her, der vil vi altså gerne have noget, sådan noget tungt fordøjeligt, altså noget halm eller noget tagrør eller den slags, eller noget pileflis. Og så processen, den kaldes mikrobiel karbonisering, altså det er faktisk en mikrobiel forkulning, kan man sige. Og det er en bakteriel proces, som sagt, og det er både en aerob og en anaerob fase. Grunden til, at vi er så bange for det her anaerobe forhold, det er jo, at mange af de skadelige, de giftige og de farlige bakterier, de er knyttet, de lever jo under iltfrie forhold. Det er derfor, man er så bange for, at man vil undgå dem. Men altså, de laver jo en vigtig del af nedbrydningsprocessen, så det er en naturlig proces, at den skal være der. Der går en anaerob fase forud, som efterfølgende bliver til en aerob fase. Og vi kender jo også, vi
kender jo også altså mælkesyregæring, når vi laver ensilage, det er også en anaerob proces, som er meget, meget stabil, og også, der er jo også en form for hygienisering. Og det er noget lignende det her. Men altså, de her huminstoffer, de er som sagt meget varige. De har en halveringstid på over 1400 år i jorden. Og som Heiner han beskrev der i de der rør, altså de vasker ikke ud. De holder sig i rodzonen, og de har den særdeles god evne til at binde plantenæringsstoffer, sådan så plantenæringsstofferne ikke kan udvaske. Og det gør de nemlig, fordi de går i interaktion med planterødderne, altså i rhizosfæren, den millimeter lige omkring rodhårene. Det er kun lige der, altså rodhårene, de har jo en interaktion med jorden, altså de udskiller nogle enzymer og nogle stoffer, og der er en høj grad af bakteriel aktivitet lige omkring rodhårene. Og det er kun lige det, i den rhizosfære, hvor planterne er i stand til at fravriste huminstofferne, plantenæringsstofferne igen. Og så er de ekstremt gode til at binde vand også. Vores forbillede, det kunne jo for eksempel være sådan en terra preta, jeg ved ikke om nogen har hørt om det, det er jo en jordbund nede ved Amazonasfloden i Sydamerika, som man ved er antropogen skabt, altså menneskeskabt sort jord, altså hvor der har levet et urfolk, som har haft den viden, eller haft instinktivt har samlet deres organiske materiale og komposteret det, udbragt det på deres jord. Og der er sådan et meget tykt lag af noget særdeles frugtbar jord, som man faktisk bruger til at hele andre jorder med. Man bruger det til at pode andre jorder med og opdyrke ørkner. Og der er det sådan, der ved man ikke rigtigt, men om man har spurgt om de har brændt urskoven og forkullet den og brændet kul i, for det er et meget stort kulstofindhold, eller om de har været bevidst om den om det her med mikrobiel karbonisering. Jeg tror jo, at de har nok, de har ikke været så økologiske, at de har brændt urskoven. De har komposteret. Når vi nu skal sætte en kompostdyng op, så er det jo afgørende, det er, hvordan vi, hvilke forhold vi byder den. Altså, substratet er ikke helt afgørende, ellers har vi gået meget op i CN-forhold og sådan nogle ting, men der skal være noget lignin, men ellers i øvrigt er det næsten lige meget, hvad det er, fra noget udgangsmateriale har. Det, der er afgørende, det er, hvilke forhold vi byder dem, altså om det er tilgang af lys, altså de her fire elementer, lys, vand, luft og jord. Altså man kan grundlæggende sige, at menneskeheden, det er jo grundlaget for hele vores civilisation og tekniske udvikling, det er, at vi kan beherske, altså at vi beherskede ilden, det var jo et stort fremskridt, og man kan sige med hensyn til jorden, da vi begyndte at være landbrugere fra jæger og samler, og at være landbrugere, så begyndte vi at beherske elementet jord. Vand og luft, der er vi nok ikke nået til helt endnu. At være klar over, hvad vi kan med dem. Altså for lige at beskrive det, altså for eksempel når vi laver forgæring, når vi ensilerer, så har vi, der er ingen lys, vi lægger plastik over, der er heller ikke ret meget vand. Der er selvfølgelig lidt vand, og der er ingen luft. Og jord vil jo heller ikke have med i. Hvis vi så ikke laver et biogasanlæg, så har vi så, det er sådan set det samme. Men vi vil ingen, eller der er rigtig meget vand. Så det er, og i og med, at der ikke er lys, så har vi, det er jo egentlig ikke, biogas, det er en sumpgasudvikling, kan man sige. Jord er i parentes, fordi vi putter jo, altså man putter jo gerne noget kalk og noget med i, man putter lidt jordelement også med i. Og kompostering derimod, der vil vi både have lys, og vi vil have vand, og vi vil have luft, og vi vil have noget jordelement. Så der har vi, altså det er sådan den anden yderlighed til en forgæringsproces. Ja. Kommer man direkte jord eller ler eller noget andet
kan man, ja. Man kan blande, alt efter, hvordan man påvirker processen og sådan, så kan man putte, kalk med i, for eksempel, eller ler, eller sand. Har det betydning for humus? For humusdannelsen, ja. Og jeg tror også, det vi gør med de biodynamiske præparater, det er også jordelementet, vi ser, vi påvirker. Altså, vi stimulerer processen i en ønsket retning, i en impuls, en information. Ja, jeg skynder mig sådan lige lidt. Ja, det har Heine også været inde på. Altså sådan 2,5 meter i højden vil vi er max, og vi skal gerne have noget både ligninholdigt og gerne noget husdyrgødning, noget kvælstofholdigt med ind. Og den må gerne trykkes lidt fast. Det er jo også, eller man kan faktisk fint køre henover med en traktor, så det bliver trykket rigtig fast. Det betyder ingenting. Og så kan man ved, hvis det er noget meget tørt materiale, vi har, hvis det er halm eller spældskal eller den slags, så er det en fordel at væde det op. Og det kan fint være i form af noget gylle eller noget ejle, eller hvad man har af kvælstofholdigt. Og princippet så kan det gøres, altså hvis man ikke laver bioreaktor, som om man har den til at køre i over et år, så kan den her proces gøres på 8 uger. Altså når man har sat sådan en dynge op og lader den ligge i 8 uger, 6-8 uger faktisk, så er den proces, som vi gerne vil have, den er allerede sket. Altså man kan sige, at hvis man så tager den ud igen og tager ud af det, så kan man sige, at det har ikke forandret sig ret meget. Men vi har stimuleret bakterierne til at danne den her stof, så resten den vil godt kunne foregå ude i marken. Altså det kan man ikke sådan lige se med det blotte øje, men altså det vil jo være fuld af bakterier, en meget stor mikrobiel vækst. Og altså netop bakterierne, vi har fremmet og hindret svampene i at vokse og udbrede sig. Bakterierne, de har, altså de, når man sætter en kompostdynge op, så inden for den første halve eller hele time, der er de i det, man kalder en lockfase. Altså de ser sig omkring sig, hvad er det for noget materiale, vi har med at gøre her. Altså de lokker lige deres omgivelser. Og derefter går de over i en lakfase, som godt kan vare et par dage eller en uges tid. Altså der opformerer de sig og udvikler de egenskaber, de har brug for. Altså der har man hele tiden troet, at bakterier, der er nogen, der nedbryder den slags materiale, og nogle andre nedbryder den anden slags. Men bakterien, de kan udveksle deres gener faktisk, og de udvikler de egenskaber, som de har brug for at nedbryde det her. Og hvis man så har noget materiale, som der er glyfosatrester i, eller et eller andet, der skal dekontamineres, så udvikler bakterien simpelthen de egenskaber, de har brug for at nedbryde de ting. Og så, ja. Og det var bare den der opslag, vi havde før. Var det ikke bare en to meter høj dybstrøelse? Jo. Altså princippet er, og det, man kan se det mange gange på en dybstrøelse også, hvor der ligger den hele vinter, så kan man se nede i bunden, at den er blevet helt kulsort. Og det er den måde, man kan kende det på, at processen har været rigtig. Det er at den der mørkfarvning. Altså den brune, og nede i bunden især, det er det helt sorte. Så er det rigtigt. Man kan sige, en dybstrøelse, der fylder vi ovenpå hele tiden. Det vil vi måske helst undgå, og med hensyn til lys, vi vil gerne have det ud i lyset faktisk, men princippet fungerer det godt nok. Altså den fejl, vi ofte også begår med at lave kompostdynger, det er, at vi fylder ovenpå. Vi skal faktisk helst fylde fra en ende af, så fylde henad, og så kan man jo tage fra den modsatte ende efterhånden, som man skal bruge. Det er en helst dag, vi venter til den færdige, Jamen skal jeg lige, jeg tager lige, der er ikke så mange mere. Hvis jeg nu lige går færdig, så lige ganske kort omkring svampe. Dem vil vi jo helst undgå. Svampe, de er helt modsat. Bakterier starter de jo, når svampe nedbryder noget, så starter de med ligninen. Altså det er mest tungt nedbrydeligt. Bakterierne starter med det let nedbrydeligt, og svampene, de nedbryder ligninen. Og det er netop den, vi gerne vil have til at danne huminstoffer. Så den vil vi helst ikke have nedbrudt.
Og det er fordi svampene, de skal bruge kitin til at opbygge deres cellestruktur. Og kitin, det er meget, det ligner stofligt meget ligninen. Og så svampe, mange af dem, de udskiller jo toksiner, altså svampetoksiner. Altså de gør det faktisk materialet giftigt, sådan så bakterierne, de ikke vil røre ved det længere. Så det vil vi, og det vil vi også helst undgå. Altså de spytter faktisk på substratet, sådan så det er, ikke kan bruges af bakterierne efterfølgende. Men man kan så, altså når man har noget som noget blade og noget gren og noget som der har, man kan se, at der har været svampevækst i, og hvis man blander det op med noget nyt frisk substrat, altså noget træflis og noget husdyrgødning for eksempel, så vil man i bioreaktoren, der vil det kunne hygieniseres igen, der vil de stoffer kunne blive nedbrydes. Mange af toksiner, de er også termolabile, altså når de er oppe på de her 50 grader i nogle dage, så nedbrydes de forholdsvis let. Så man, selvom man har noget materiale med svampe i, så kan man godt kompostere det alligevel. Men det skal ikke være sådan noget, som vi kender, sådan en helt forrådende træstamme, der ligger ude i skoven, som helt smuldrer fra hinanden. Altså der er ikke mere lignin i den, der er det nedbrudt det hele, så der har vi ingen huminstofdannelse ud fra. Så med hensyn til jorden, der har vi også den her tendens til at pløje dybt og løsne og så videre, og vi siger, at vi vil have ilt i jorden og så videre. Og det er også rigtigt nok, når vi taler om de første 7, 8, 10, maks 10 cm, så skal der også være luft i jorden. Men længere nede i jorden, der må der egentlig godt være iltfri forhold, fordi iltfri forhold, det så skaber vi reduktive forhold. Altså, hvis vi har for eksempel jern og magnesium og kalium i jorden, hvis der er ilt til stede, så vil de oxideres, altså danne magnesiumoxid og kaliumoxid og jernoxid, altså rust. Og det planterne, de optager de her næringsstoffer, mange af de der mikronæringsstoffer, de optages på reduktiv form, altså uden O på, uden oxygen på. Grunden til, at det så ikke går helt galt, det er altså fordi, at lige netop nitrat og sulfat og fosfat kan planterne godt optage på oxideret form, altså i form af nitrat, og så selv omdanne den, det er en energikrævende proces, som foregår i planten, omdanne den til ammonium, og så optage det i planten. Men allerhelst vil den egentlig have den på ammoniumform, altså på NH-form, eller sådan sulfaten og fosfaten. Så det her med kompostering og jordbundsfrugtbarhed, det indebærer nok også, at vi skal se på, hvordan vi bearbejder jorden. Og så lige til sidst, hvilke muligheder der kunne være i det her, det er jo, altså, som vi har sagt, det er en meget lavteknologisk model i sammenligning med biogas for eksempel, som er jo med indebærer en stor investering. Og der er et stort potentiale, ser jeg i det, som dekontaminering af skadelige stoffer. Så jeg tror jo på, at det bliver os, der kommer til at skal rydde op efter det konventionelle landbrug, og alt det glyfosat, vi har spredt i vores omgivelser, det skal vi have nedbrudt af den eneste form, altså lige netop glyfosat, det er jo, altså vi får indprintet, at det er så let nedbrydeligt, og det snart det rammer jorden, så er det nedbrudt, men det er faktisk utrolig persistent og kan overleve, at det ikke engang brændes væk, altså det kan man tåle høj temperatur og hele. Den eneste måde, vi kan uskadeligt gøre det på igen, det er faktisk ved kompostering. Og sådan gælder det mange af de andre giftstoffer, som vi har i vores miljø. Og så opbygning af en frugtbar jord, altså så vil vi jo dyrkningsmæssigt, at der er et potentiale for at have et større udbytte, og en sundere fødevare også. Og selvfølgelig CO2-binding. Og når vi først har fået opbygget den der frugtbare jord, så vil det for eksempel også, hvis vi pløjer en kløvergræsmark, så forsvinder halvdelen af vores kvælstof og næringsstoffer, det forsvinder jo. Altså når man har meget frugtbare jord, som kan binde de her næringsstoffer, så vil det heller ikke være så farligt at pløje en kløvergræsmark for eksempel.
Og de snakker om, at der er et vedligeholdelsesgødskning på omkring 0,6 til 1,2 tons kompost per hektar per år. Så det er jo meget lidt, når man først man har opbygget det der, der egentlig skal til for at opretholde en jordbundsfrugtbarhed. Ja, og som det var inde på, så er der også mulighed for at producere energi i form af varme eller gas ud fra det her. Det var de ting. Så spørgsmål. Ja, Lars. Jeg kan ikke lide rigtig din indledning, at du sagde, at hvis jeg forstod dig rigtigt, at man kunne ikke se en jordbrugsforbedring. Ja, det er også lidt provokerende. Nu har jeg drevet ud til landbrugsiden af den overvej. Ja. Jeg vil våge at påstå, at jeg har set væsentlige forbedringer. Jeg oplever det ofte, når jeg får nye arealer ind, som har været lavet konflikt i rigtig mange år, at der er virkelig misvækst i overvejen. Ja. Og så efter nogle år, så kan vi ligesom få jorden i gang. Og jeg tror, en af de fejl, som nok har været gjort rigtig mange steder i Grønland, det er, at man har virkelig troet, at man kunne drive et jordt landbrug med et sædskifte, som det kunne til. Og det synes jeg, det hører med til historien her også, fordi hvis ikke man har kløvet ret med en i sit sædskifte, så gør det i hvert fald tilværelsen rigtig, rigtig svært. Og jeg har også stillet spørgsmål til med, nu kommer det med det sidste her, at man kan holde jordens frugtbarhed i top med omkring 1 tons kompost per hektar. Der er altså helt vindbyen, man kan gå over igennem tid også. Jeg synes ikke, der har været en stor forskel, når det er lov til at blive. Altså det, jeg hensyder til, det er jo også, at vi efterhånden økologisk, at vi er, vi til at starte med, der gik vi jo meget op i tolagsplov og jorden, og vi startede med at så pionerblandinger og den slags. Altså det har vi jo helt glemt, de der ting. Vi pløjer lige så dybt, og det hele er baseret på gylde og den slags. Altså og vi har jo ikke formået at opbygge kulstofindholdet med et par procent i jorden. Altså det er det, vi skulle op på et kulstofindhold på 4 eller 5% i jorden. Altså en egentlig humusdannelse. Så det er det, jeg mener. Ja, det var dig først. Hvor lang tid kan eller skal sådan en kompost ligge? Altså den skal som minimum ligge de her 6 til 8 uger. Så kan man faktisk godt allerede udbringe den, og resten af processen kan foregå ude på jordbunden. Så har vi sådan set opformeret bakterien og har givet den der impuls videre. Men altså, hvis man kan fint lade den ligge i et år, eller et halvt år, eller et helt år, så man bør så bare lade være med at flytte den. Man skal ikke køre den ud i en markstak, så lade den ligge der et halvt år mere, og så først udbringe den. Altså, så skal man lade den ligge i kompostdyngen og køre den direkte ud på marken. Hvor lang tid kan man så udnytte den varme ind, altså hvor lang tid bliver det med at være effektiv? Altså, når man laver den på bioreaktorform, altså lægger slangen med i, så skal man jo lade den ligge i så længe, som den producerer varme. Og det er over et år. Altså, de erfaringer, der er gjort, det er, det 12, 14 og 18 måneder har den produceret varme. Klaus, er så spørgsmålet. Vi har, jeg ved ikke, Christian, vil du lige fortælle lidt om din erfaring også? Det skal vi også lige nå tidsmæssigt. Jeg har lige et spørgsmål mere til humusen. Ja. Når man skal lave humusen der, kan det så opbevares i et stykke tid, eller skal den udbringes med det samme, eller? Nej, den er jo meget, meget stabil. Altså humuseffekten vil man altid have, men vil jo også gerne have den bakterielle effekt med. Så det er derfor, man ikke skal køre den ud i en markstak indimellem. Fordi så, altså humusen, den har vi så fået dannet. Det har vi allerede efter de der 8 uger. Det gør ingenting. Men det er hensyn til... Udbringer man jo kun en gang. Ja, nemlig. Ja. Så lader man ligge i stakken indtil da. Lige et enkelt sidste spørgsmål herovre. Ja. Nogle tommelfingerregler for, hvor meget varme man kan give, altså hvis man vil erstatte varmeproduktion i øvrigt. Det er et passende spørgsmål, det bedste spørgsmål. Så jeg overgiver ordet til Christian her. Mig 10 måneder. Du må bruge 2 minutter, ja. Jamen, så nøjes vi med ordene.
Jeg deltog, mit navn er Christian Petersen, jeg er planteavlskonsulent i Økologisk Landsforening, så har jeg et lille landbrug nede ved Tønder. Og jeg deltog i den workshop, Martin også var med i, og jeg måtte sige, at jeg havde lidt en anden forventning, og havde lige kigget lidt i programmet og tænkt, at det er tæt på, hvad det var, det kunne jeg godt have lyst til at prøve. Men jeg kunne næsten ikke få underkæben op igen, da de begyndte at snakke om den der vores bioreaktor. Og jeg tog så hjem og med opskriften og har så lavet en. Og jeg havde faktisk lidt travlt med, fordi det var jo vi var der i november måned, og det skulle ske nu. Så købte jeg noget. Jeg købte noget pileflis direkte fra de der energipilmarker der. Jeg købte 120 kubikmeter. De kom og blev smidt i en dynge, og så kom der en fyr, der hjælper mig en gang imellem. Så fik vi faktisk de rionet, og vi fik faktisk de slanger der. Og så fik vi lagt det ud i 50 cm. Jeg tænkte også på afgrænsninger, men min lignede en pyramide. Så var jeg ikke blevet færdig, hvis jeg skulle have ventet på det. Så fik jeg det hele sat op. Og det var faktisk, vi gik der, vi var to mand, to og en halv mand, var vi i gang en lørdag søndag. Og jeg havde den sådan liggende på en gammel... Jeg har den liggende på en gammel, hvad hedder det, mødingplads, og man kan komme til i hvert fald fra de tre sider, så fordi jeg havde været med til at lave den der nede i Tyskland, og det var det med de der sække der, ikke? Og jeg er så man ikke bange for håndarbejde, men der kommer altid rigeligt, der er alligevel, så derfor så skulle vi kunne komme til med, vi har en rendegrav og nogle ting og flytte rundt med det. Og og så vi lavede den simpelthen lige efter opskriften, og så gik den 3-4 dage, og så var den op på en 45, 47, næsten 50 grader, og det er kun pileflis og vand. Jeg satte den havevandet op på den, og så der kunne have været en membran i, men fordi jeg nu havde den der mødingplads, så kunne jeg så se, når vandet løb igennem, så var det jo nok. Og det sørgede for at gøre, at være meget grundig med de første 2-3 dage, fordi det kunne nok se i Tyskland, at det knep lidt med den der måde, de havde lavet det på. Og så blev den lynhurtigt varm. Jeg har bare sådan et termometer til 100 kroner, hvad det koster, ikke? Indeni, så jeg sådan kan holde øje med temperaturen og fik de der slanger. Og så havde jeg jo lavet den, det tog ikke lang tid, men så skulle jeg jo have det der tilsluttet til mit fyr. Vi har et drapsoliefyr, vi faktisk er lidt trætte af. Og skulle finde på noget. Og ideen hos mig, det var, at den skulle give en grundvarme, og det, som mangler, når det bliver rigtig koldt, så skulle mit oliefyr så starte op. Og der, hvor den kniber for mig, det er, at et oliefyr er et system med lidt vand og høj temperatur. Og det her, det er et system med meget vand og lav temperatur. Så det virker bedst. Dem, der har et hus med ren gulvvarme, der vil det her virke allerbedst. Vi skal køre langsomt. Jeg fik jo så installeret de der ting, og jeg har så en varmeveksler, der er sluttet på til returløbet til vores rapsoliefyr der. Og der var den ene udfordring, det var, at jeg skulle have cirkulationshastigheden, den skulle jeg have ned, så jeg får en lav returløbstemperatur. Og det her, det må jeg sige, det skal lykkes bedre. Og det den virkelig dur til. Det er, hvis man har det er det med varmt vand, ikke? Fordi det er jo 50 grader varmt vand, ikke? Jeg har, hvad var det nu? 1, 2. Jeg har 380 meter slange i, så det er 180 liter 50 grader varmt vand, der er i den, når det ikke cirkulerer. Og det vil være brusevand til. Det vil være 180 liter brusevand i hvert fald bare ved én omgang. Men så skal man jo have systemet adskilt. Det vil være en mulighed her for skolen at simpelthen have brusevand i en vis mængde. Og så var den ret lækker at lave, fordi det kun var det der flis og vand. Og det, hvis vi gør det, og det gør jeg næste gang, vi har en fjerkræproduktion, der putter jeg noget fjerkrægøgning i. Men så bliver det et helt andet arbejde at lave den der. Det vil jeg love jer, fordi fjerkrægøgning er den rene fjerkræg, den er i den grad klistret, ulækkert og lugter og gør ved. Så det bliver en helt anden proces, en helt anden arbejdsgang. Ikke? Det bliver ikke noget parcelhusagtigt hygge over det her i hvert fald. Det bliver lidt mere, men jeg mangler de 10 grader for at kunne bruge mit system. Ellers så skal vi have gulvvarme i den del af huset, vi ikke har. Det skal vi ikke. Hvad siger du? Ja. Ja, men ja. Hvad skal vi spørge? Hvor længe var der en varmeproduktion?
Jamen den kører nu. Den kører nu stadigvæk. Det tog 3-4 dage, så var den i på temperatur, så gik det en lille uge, før min VVS-mand han fandt ud af, hvordan vi skulle gøre. Og nu, den kører stadigvæk nu. Nu holder den, vi har gulvvarme i køkkenbær og et par andre rum, og der holder den varme. Altså mit oliefyr bidrager ikke, altså det. Når man har gulvvarme, så kan man ikke, ja man kan godt slukke for det, men så er det også koldt om sommeren, ikke? Så det kører lidt, og den holder huset, det varme vi har brug for nu, det kører den. Den kører bare rundt og passer sig selv. Det gør intet ved den. Det vandet den ikke jævligt? Nej, det gør jeg ikke der. Er det ikke rigtigt, at du på tidspunkt snakker om også, at du kommer til at tage for meget ud af den? Jo, ja. Jo. Jeg har en varmeveksler, og så har jeg sådan en trevejsventil, sådan en Danfoss, lille Danfoss historie, som skulle sørge for, at når den gik for lavt ned, processen kunne gå i stå, og Christian Petersen er ikke altid hjemme, ikke? Så derfor skulle den slå fra, når det kom lav, temperaturen kom for lav, men den havde de lidt svært ved at få til at virke, så der kølte den lidt for hårdt ned, og så slukkede jeg for den igen, og så kom den så op, og det mistede jeg omkring 5 grader på, altså den kom aldrig helt derop igen, hvor den skulle, og det tror jeg kunne have fået den, hvis jeg havde gøsken, hvad skal jeg sige, vandet den lidt med noget gyld eller nogen ting, men det har jeg ikke gjort. Men nu ligger den der, og den skal ligge der til efteråret, og det vil jeg også sige til jer, ikke? De skal være store. Altså, hvis vi vil varme husene med det, så skal de være store, for at de kan trække noget. Har du kun vandet den en gang? Nej. Det er frisk flis? Det er frisk flis, ja. Derfor har jeg også travlt med at få den lavet, fordi jeg har forstået det der med, at det tog jo en dag, så dampede det op af den der dynge flis, jeg fik af skaventreprenøren, ikke? Og så kunne jeg nok regne ud, at nu er den i gang jo, ikke? Og jeg skal flytte på den. Så sker der et eller andet, ligesom når vi andre tingene, ikke? Så det kommer så meget nøje, det der, hvis det er ren pileflis, at man får det frisk, og at man er klar, når det kommer, og ser at få den i gang. Så går det kun 2-3 dage, så kører det. Værsgo. Det her vægt, der skal cirkuleres, hvad skal det sådan, er det, du bruger energi på det? Det er ligesom det gjorde, Nej, jeg har sådan en moderne grundfors cirkulationspunkt, den koster jo sådan lidt, ikke? Jo, men det er sådan noget strøm til. Ja, men det er sådan elektronisk styret en. Hvad siger du? 20-25 watt. Det er meget, meget lidt. Højst, ja. Den kører selv. Ja, i 10. Den kører selv op og ned. Den har jeg så offert for at have sådan en model. Ja, hvad er temperaturen på returvandet? Det er på fyret eller på... Til bunken. Til bunken? Ja. Hvad skal det være? Hvad må det på bunken? Bunken må ikke komme under 32-33 grader, ikke? Jeg prøver at have et spænd på 10 grader i min varmeveksler. Og det kniber, hvis det er rigtig koldt, fordi så kører mit oliefyr for hurtigt rundt. Jeg mangler at løfte den 10 grader, fordi på grund af mit system. Havde det været gulvvarme, så havde det ingen problem der. Er din højere end 2,5 meter? Nej. Har I været forbi myndigheder eller andet? Jeg prøver at se, at på et eller andet tidspunkt, så kommer der nogen, der... Altså forløbig føler jeg mig selv i god tog. For det første så ligger den på den beton møgenplads, og punkt 2, jeg har ikke puttet noget gøgning i den, ikke? Så det er en dyng træflis, ikke? Som må ligge, hvor den nu vil ligge. Hvad det angår, så må jeg sige, at der frygter jeg det værste. Altså. Ja, jeg ved ikke hvad. Den penge på at holde de andre. Det er den anden side, ja. Jamen, tager jo pludselig alt for en initiativer i den retning her, ikke? Også ikke med hensyn til myndighederne, sådan så, at de andre ikke rammer ud i... Jamen, altså, forløbig... Forløbig mener jeg ikke, at vi har overskrevet nogle regler på nogen art. Det der kan komme, vi må lave markstakke og kompoststakke. De skal jo over det. Siger du? Ja, men kompostdue eventuelt ikke. Det skal de. Og den behøver ikke at være, den behøver ikke at være hermetisk tæt. Det må være en kompostdue der. De ting skal vi selvfølgelig overholde. Flispunkten, jeg har lavet, der er ikke noget at komme efter. Jeg tror, vi skal til at holde. Skal vi tage en sidste, eller hvad?
Nej, men det er jo bare en forlængelse til det der. Er det ikke sådan, at hvis det er spildvarme fra produktion, så du trækker den ind til husholdet, så skal du beskatte sig. Det skal nok passe, ja. Jeg tror, vi skal til at holde nu. Der er kaffe, og vi skal starte igen. Ifølge planen er det 10.30, men hvis du lige strækker den 10 minutter. Så vi siger 10.40, starter vi igen. Det er så ude i grupperne. Og der vil blive vist hen, hvor det foregår inden. På vej ud, så har... Ja, hvad siger du? Alle? Hvem er jeg, der skal over og høre om klimaplaner? Hvad er det andet? Og det er over i klasseværelset over på den anden side bort. Hvem er jeg, der skal høre om generationsskifte og alternative ejerformer? Det er mig, og det er i Lade. Og Lade, det er heroppe i forhandelsen. Hvad er lokale deroppe? Og de andre, de skal blive her. Jo, resten skal blive her. Ja, godt. På vej ud, så kan I se, at vi har lavet en lille demonstration af en bioreaktor her på vej ud, så I kan prøve at mærke på. Ja,